Her ser vi vores tallerkenhav til eftermontering på traktor. Her med en arbejdsbredde på 120 cm. Bemærk, at der er to typer tallerkener. De forreste ser ud som her med udskæring. Bagpå er de uden udskæring, og de vender også på hver sin måde. Redskabet vejer ca. 260 kg. En af fordelene ved en tallerkenhav er, at den er god til at køre i højt materiale, uden at det hænger fast i redskabet. Det bliver nærmest skåret i stykker og efterfølgende dækket med jord. Det er muligt at justere vinklerne på tallerkenerne med de to pløkker, der er vist der. Ellers er det med trepunktfæste, der passer til mindre traktorer. Kategori 1 liftarme med 22 mm tab. Varen sendes, det er, som den ses her, klar til brug.